Nu er vi kommet til Vemmentorp ved Örkelljunga, Skåne län. Cirka 60 km fra Helsingborg, 115 stykker fra Malmö. Så er der en 15 km til skibakkerne op på Hallandsåsen, hvor der også er rodelbane og zipline på Kungsbygget. Så er der 2 km til den rigtig gode badesø, Vemmentorp-søen. Og der er vel en 25 km til flere forskellige golfbaner. Området her er et lille sommerhusområde. Der er 19 huse i alt. Fælles vand, men eget afløb. Og der er så bum for vejen, begge veje hertil, sådan så der ikke kommer nogen ubehørige hertil. Grunden er 2.516 kvadratmeter, hvor det meste går ned i skoven bagved, så man er selvforsynende med brænde i rigtig lang tid. Og det er en rigtig hyggelig lille bakketop, man ligger på her. Der er et par nabohuse og en gennembo ind i skoven, men der er godt med træer og buske imellem, som man kan se, så det er ikke noget, der generer i praksis. Og der er jo ingen gennemkørende trafik, så her er virkelig stille og fredeligt. Og en rigtig hyggelig lille plet. Huset er fra 1966. Cirka 60 kvadratmeter beboelse, plus en terrasse på bagsiden på en 12 kvadratmeter. Gæstehus på cirka 10 kvadratmeter og en garage på cirka 30. Så er der en luftvarmepumpe, som man kan se, har sit lille hus der. Så det er en rigtig god ting. Anbefaler jeg jo altid. Solglenteren kalder man huset for. Pæn stand generelt, renoveret og bygget til løbende i årens løb. Gode dobbeltglasruder. Træbeklædning, forholdsvis pæn stand. Der er lidt tage, der skal renses på udhusene, og der er begyndt at fælde lidt af farven af ståltaget her, kan man se. Der er vi udstuen. Sådan rigtig gode glasskydedøre, den er isoleret, så den kan faktisk bruges i princippet hele året. Terrassen, og der vil man jo nok vælge at tynde lidt ud i skoven ned i den retning, for at få lidt mere lys ned. Men det er jo rigtig god lille bakketop her, så der kommer rigtig meget lys ned på grunden. Det vil lige komme rundt om og se på bagsiden. Gemmer sig et stengære derinde i skoven. Vi vil lige se. Jeg ser, at det er blevet bygget til i omgangen, men det ser rigtig godt ud. Masser af ventiler i fundamentet. Så det er jo et godt tegn. Huset er sundt nedenfra. Kan vi lige gå videre hen mod. Så tager vi garagen først. Jeg tror, den var fra 76, men der er nyere tag på, som man kan se. 30 kvadratmeter. God plads til pusle. Både som værksted, som det bliver brugt nu. Og der er selvfølgelig også god plads til at få en bil ind, hvis man vil det. Skabe og dør ud bagved. Der er også et loft på. Jeg tror, det er bare plads til lidt opbevaring. Der ligger nogle træer der, der skal skæres op. Så er der gæstehuset, 2002 mener det var fra. Og som man kan se, så er der mos på taget, og det kommer jo af, at der er simpelthen af træer, der er for tæt på. Så hvis man lige får fældet lidt og tyndet, så kan man få gjort noget ved årsagen til det. Og det er jo ståltag, så det skulle være lige til at rense ned. Cirka 10 kvadratmeter gæstehus, bygget i sådan smallere tømmer. Kom der ind. Og der er tre alle vegne. Vægge, loft og gulv. Dobbeltseng. Og det er jo nogenlunde, hvad man får plads til herover. Men der er elvarme, som man kan bruge der også om vinteren. Selvom det selvfølgelig ikke er super isoleret med de der bjælker. Der er ikke nogen særlig isolering derudover. Men det er rigtig godt gæstehus, så man kan sige, der er 70 kvadratmeter totalt. Plus, så kunne man jo altid bygge sig yderligere et gæstehus, hvis man synes, eller et attefaldshus, som der i dag er mulighed for. Man kan bygge uden byggetilladelse, dog med byggeanmeldelse. Masser af brænde, som man kan se. Der kan lige skæres op. Jeg ved ikke, om sælgeren når at få det gjort, eller det er noget, man selv må gøre, men
Det er i hvert fald på to-do-listen. Og jeg må sige mere, jeg må sige to tredjedel af grunden er herned af ind i skoven der. Det er selvfølgelig svært at se skoven for bare træer. Og der går en lille bro over en bæk. Nu er der ikke rigtig vand i den lige nu. Men der er jo masser af blåbær og rigtig hyggelige gåturmuligheder ned den vej. Og masser af træer, som sagt. Så det er jo en god ting. Men det var det udvendige. Så går vi lige indenfor og kigger. Så kigger vi indenfor i Vimmentorp. Så kommer vi ind i stue. Pænt stor stue med laminat på gulvet. Træpanel i loftet. Luftvarmepumpens inderdel, som vi så der. Der er elvarme derudover. Den bruger man selvfølgelig ikke, nu der er luftvarmepumpe. Og så er der en Morsø brændeovn. Med mulighed for at sætte en hyggepejs op ude i udestuen også, hvis man kan komme til skorstenen derude. Huset er fra 66, men som man kan se, så er det gennemgribende om- og tilbygget løbende i årenes løb. Køkken, smalt, men alligevel rimelig rummeligt. Plads til det, der skal være. Elkomfur, mikroovn, sådan en grillovn, hjemhætte, vask, skabe og køl, fryseskab. Og så inde i det skab der, gemmer sikringsskabet sig. Der er gode koblede ruder i hele huset. Det er pænt vedligeholdt hele vejen igennem. Og udestuen kan vi lige tage nu, når vi er her. Spisebord. Også samme laminatgulv. Skydedøre, så man kan styre, hvor meget lys og luft, der skal ind. Terrassen udenfor der, cirka 12 kvadratmeter. Og som sagt, der er skorstenen lige her, så hvis man ville sætte noget op der, så skulle der være mulighed for det. Døren ud der fra master bedroom, men der kommer vi lige hen den anden vej. Så kommer vi ind i spisestuen, og det der i dag er spisestue, kunne man også sagtens vælge at have som ekstra soveværelse, hvis man har brug for pladsen. Samme stil som resten af huset. Pænt og i orden. Og så kommer vi ind i master bedroom med trægulv, dobbeltseng, skabe, døren ud til udestuen, som vi lige så før. Og der er også dør ind til badeværelset lige der. Afløbet er en lukket tank på 2.000 liter, og vand kommer fra det fælles vandsystem. Der er pumpehus, hvor der også er fodboldbane og sådan nogle ting, sådan et fælles areal for de 19 huse, der nu bor eller er her i sommerhusbyen. Så badeværelse, der er bruskabine, se med bund i. Så er der håndvask og WC. Det er ikke så stort, men der er, hvor der skal være. Og det er jo det vigtigste. Vandvarmer står nede i hjørnet der bagved. Udover huset, så er der jo det fine gæstehus på 10 kvadratmeter, som vi så i det udvendige klip. Og så kan man altid bygge sig et mere, hvis man synes, man har brug for endnu flere sovepladser. Thank you.